Goddag og velkommen til TV-avisen 2130. Hej og velkommen til TV-avisen. I dag har vi med os Signe Engholm, som vil fortælle os lidt om slaget ved Dybbøl. Hej Signe. Hej. Hvornår foregik slaget ved Dybbøl? Slaget ved Dybbøl startede den 2. april i år 1864. Hvad manglede hæren, da de ankom til Dybbøl? Den danske hær ankom til Dybbøl den 7. februar, men der manglede de både våben, og skanserne var ikke bygget ordentligt op. Så de blev nødt til at bygge dem, så de var kampklare. Hvad var betingelserne for, at Østrig ville gå med i krigen på preussernes side? Da østrigerne gik med på preussernes side, var det kun forudsætning af, at det var hertugdømmerne Slesvig og Holsten, der var de eneste, der blev erobret. Hvor mange mand var det, da de ankom? Da preusserne ankom til Dybbøl, var de ca. 40.000 mænd mod de knap 11.000 danske mænd. Så det var ret unfair. Ja. Og nu sender vi live fra Dybbøl. Hej og velkommen her til Dybbøl, hvor soldaten Jens Børge har lovet os et interview. Hej Jens Børge og velkommen her til interviewet. Kan du fortælle os, hvad der lige er sket her? Preusserne de angreb, men bare roligt, de slået tilbage nu. Okay, er du nogensinde bange for at være her? En soldat er aldrig bange. Jens Børge, hvordan forventer du krigen slutter, og hvem tror du vinder det? Jeg tror, at danskerne rejser sig og vinder det her. Men preusserne stormer, de kommer! Jeg tror, det var alt her for Dybbøl. Vi siger tak til Jens Børge, fordi han var med i interviewet, og så vender vi tilbage til dig, Lukas, i studiet. Tak til Simone og Jens Børge. Nu over til eksklusivt interview med Signe Engstrup. Over til dig, Anna. Hvad var baggrunden for den blodige krig? Da preusserne overtog Danevirke, flygtede de fleste danske soldater til skansen til Dybbøl. De 10 skanser ved Dybbøl dannede et forsvar for brohoderne ved Sønderborg, og samtidig kunne den danske flåde så afskære angreb på søsiden. Da preusserne begyndte at røre på sig i marts, men de kunne ikke komme forbi flåden, så derfor blev slaget udsat til den 18. april. Da preussernes skyttegrave blev gravet parallelt med vores skanselinje, og preussernes skanse rykkede hele tiden tættere på vores, så til sidst var der faktisk kun 300 meter mellem de to stillinger. Da den 15. marts opstillede de preussiske soldater så bagladekanoner fra Broagerland, og derfor kunne de så ramme de sydlige skanser i Dybbøl-stillingen ret præcist. Så det var baggrunden. Ja. Og mange tak til Signe. Mange tak. Tak til Signe Engholm og Anna. Vi ses igen i morgen.